Hej. Hej, det er god. Det er noget, jeg tænkte mig. Jeg tror, det Mathilde prøver at sige her, det er velkommen tilbage. Velkommen tilbage. Og hovedpersonen, det er hverken mig eller Mathilde, som det jo sjældent er i de her videoer. Men det er denne her, en vaskeægte ølbutiks basker. En klassiker, Stille Nagt fra De Dolle. 2025 udgaven. Ja. En dejlig, lille, mild øl på 12%. Ja. En såkaldt Golden Strong, men det må du ikke sige til dem, fordi de kan ikke lide at blive sat i bås. Men jeg glæder mig personligt rigtig meget til at smage på den. Ja. Du har en lille sjov historie om den her. Ja, jeg har jo faktisk aldrig selv smagt den, men det var den allerførste øl, jeg nogensinde købte hernede for mange år siden til min kære fader i adventskalender. Og han var meget glad for den, og så begyndte jeg at komme hernede af den grund. Så store forventninger herfra, vil jeg sige. Okay. Ja. Altså, det er også for mig, det er også, når jeg tænker på den, er det også, altså, jeg må også indrømme, jeg har faktisk heller aldrig nogensinde smagt den. Det er en farøl. Men nu er jeg jo, nu er jeg jo far, så det er måske på tide, at jeg får smagt den. Ja. Og så får du lov alligevel. Så kan jeg også føle mig lidt faderlig. Lige præcis. Ja. Yes. Vi prøver. Whee! Sådan der. God lyd. Jeg hælder lidt op til dig. Ja, tak. Sådan der. Den er flot. Dejlig belgisk skum her. Ej, nej. Det er helt forfriskende at få lov til at hælde øl af en flaske. Ja, det sker ikke tit. Det kan I jo også nyde ude på den anden side. Ja. Skal vi prøve? få smagt på det? Skål. Skål. Det er lækkert. Den er sådan lidt frisk i det også. Ja, dejlige noter fra sådan karamel. Jeg får sådan en lille smule rosin her, når jeg sidder og smager på den. Jeg synes også godt, man kan fornemme de 12%, uden at det er sådan af stavterritoriet. Nej, men ja, helt sikkert. Ja, den har lidt en... Ja. Altså nærmest helt anisagtig fornemmelse, når det kommer til bitterheden. Jeg kan altså kun sidde og tænke, hvorfor har jeg ikke smagt på den her noget før? Jeg synes, den er lidt farlig. Den er meget nem at drikke. Ja, det er også helt klart mit indtryk. Men jeg synes ikke, det smager af de 12%. Nej. På trods af, at man godt kan fornemme, at man kan nok mere mærke end smage. Men super dejlig øl. Ja, den kan jeg anbefale. Ja. Rigtig god fornøjelse derude. Skål. Giv mig også. Ej, den er sagt med god. Jeg kan godt lide. Der er kraft, mand.